Take one. Kør. Hallo, jeg er en kineser, der er oversat til dansk. Jeg skal starte på Aalborg Universitet. Hvor mon det ligger? Nå, der er et skilt. Så bliver jeg nødt til at gå den vej. Der står et nyt skilt. Jeg skal ind mod auditoriet. Ja, det er du, men auditoriet? Goddag, jeg er din virtuelle guide. Jeg skal vise dig rundt til nogle vigtige steder. Jeg er på skærmen, som du kan se fra auditoriesædet, hvor du sidder helt selv. Nej, hvor ser du fin ud. Jeg er ikke interaktiv. Nu skal du se kantinen. Det her er kantinen. Der kan du købe mad. Og nu blev jeg lige flyttet til biblioteket. Der kan du finde bøger. Nu er du på toilettet. Det er også godt at vide. Nu ved jeg ikke, hvor jeg er. Men tak for det. Hej. Interessant gennemgang. Jeg synes, det var meget spændende. Flotte steder. Nu går jeg. Hej hej.